Så er skisæsonen 2011 i gang. I slutningen af november kickstartede Trier skisæsonen med 3 dages skiløb på Hintertuxgletsjeren i Østrig. Jamen, vi har taget med for hyggens skyld og herretur. Og det er så 3. gang, vi er med på den, og det er nok heller ikke sidste gang. Årets nyhed er den franske perle Tignes, en af verdens højst beliggende skisportsbyer med i alt 300 kilometer pister. På Hintertux fik Trier Skis gæster en forsmag på alt det, som en god skiferie er. Masser af godt skiløb, sol og ikke mindst en god omgang afterski. Hvordan var det i går aftes? Det var hårdt. Det var godt. Hvorfor har du taget med på den her tur? Det vil jeg godt lide at stå på ski og have det sjovt med nogle dejlige mennesker. Det var der masser af, ja. Trier Skis 40 guider er også klar til sæsonen, og de vil gøre alt for, at din ferie bliver uforglemmelig. Trier Ski ønsker alle nye og tidligere gæster en rigtig god sæson med masser af oplevelser, der gør dig afhængig.